børnene i Emdrup og hele Københavns omegn, de fryser og får blå læber og hvide fingre af at gå til svømning for tiden. Så her i Emdrup har man simpelthen taget konsekvensen af det og varmet vandet op i svømmehallen. Så nu kan de søde små børn få lov til at plaske rundt i hulvand til både børn og forældres store glæde og fornøjelse.